Det skal vi, fordi Rasmus Walter han fik nemlig sidste år stor succes og masser af ros, dengang han udgav sit første dansksprogede soloalbum. Næste år, sådan omkring foråret, vi ved ikke helt præcis endnu, hvornår det er, der er han klar med endnu et album, men så lang tid behøver du ikke at vente, fordi lige nu, der står han nemlig klar. Godmorgen, drenge. Godmorgen. Til at spille singlen Endeløst. Som du jo nok kan se, går vi to ikke længere på den samme vej. Denne gang er jeg gået, for ikke at vende mig. Som du jo nok kan forstå, har jeg ikke mere at fortælle dig. Du kan sige hvad du vil, men hvorfor siger du det ikke som det er? Du er som du er, så upræcis, så langt fra ikke en smule mere. Alt det du kommer fra, alt det du løber mod, alt det du løber mod. Ja, det er så endeløst. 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 De skiftende humør har kastet mig rundt, men aldrig grebet mig igen. Er blevet en smule skør, ved ikke præcis hvornår og hvordan. Hvor langt skal du gå, for du til kigge lidt på dæmonerne. Dine skyer er grå, og dine øjne er tomme, dine dage er blå. Du er som du er, så upræcis, så langt fra ikke en smule mere. Alt det du kommer fra, alt det du løber mod, alt det du løber mod. Ja, det er så endeløst. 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 Som du er, så upræcis, så langt fra ikke en smule mere. Alt det du kommer fra, alt det du løber mod, alt det du løber mod. Ja, det er så endeløst. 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 Så du jo nok kan se, går vi to ikke længere på den samme vej. Denne gang er jeg gået, for ikke at vende mig. Som du jo nok kan forstå, har jeg ikke mere at fortælle dig. Du kan sige hvad du vil, men hvorfor siger du det ikke som det er? Tak for det.